glæde i at træne? Ja, det synes jeg helt bestemt er. Jamen, det er jo egentlig bare en hobby i første omgang, som så er blevet hen og blevet et arbejde. Så er det selvfølgelig noget, jeg godt kan lide at lave. Så hver dag på træningsbanen, der oplever jeg, at jeg er glad for at lave det, jeg gør. Er der glæde i at have et arbejde som fodboldspiller? Det synes jeg. Det synes jeg igen. Det er jo noget, som vi alle sammen har lavet spillet meget fodbold som børn, og så er det derigennem, at vi er blevet professionelle, så det er noget, vi startede med, fordi vi synes, det var sjovt at lave. Hvorfor bliver man glad at spille fodbold? Det gør man, fordi man godt kan lide selve spillet. Det at være ude og røre med bold og bevæge dig og være sammen med nogle andre, som også godt kan lide at gøre det. Det er en dejlig ting. Ja, der glæder den i hverdagen. Udover fodbold, eller? Ja. Ja, ja, selvfølgelig har det. Jeg er da glad hver dag. Det er forskellige ting hver eneste dag, der gør, at jeg oplever glæde. Ja. Er der glæde i at træne? Ofte er der glæde. Det kommer lidt an på, hvad vi laver, fordi nogle gange så skal vi løbe rundt om en løbebane, en atletikbane, så er det ikke altid helt så sjovt. Men mest af tiden, der spiller vi jo fodbold og gør os bedre til det. Det plejer at være sjovt. Er der glæde i at spille fodbold? Ja, det er i hvert fald. Man får rigtig mange store glædesoplevelser. Man får også rigtig mange skuffede oplevelser, og det gør jo bare de glade endnu bedre. Så det er sådan yderpunkterne, både af glæde og af skuffelse, men det er det hele værd. Kan man spille fodbold uden glæde? Det tror jeg er svært. Jeg tror, man bliver noget bedre, når man har glæde med. Og det gælder om at blive bedre hele tiden, for hvis man ikke bliver bedre, så er det ikke sjovt. Hvis man hele tiden bliver dårligere, så er det ikke sjovt. Man bliver bedre ved at have glæden med, det er helt sikkert. Hvordan kommer glæden med fodbold? Ved at vinde og ved at blive bedre, ved at lykkes med nogle af de ting, man gør, både som spiller og som hold. Holdkammeratskab og de ting. Er der glæde ved et godt liv i fodbold? Det er helt sikkert. Fordi man oplever de her store følelser, så har man en lidt anden og måske lidt sjovere hverdag end noget andet, bilder vi os i hvert fald ind. Måske er det også derfor, det kun varer til, at vi er nogle af 30. Er der glæde i at have en træner som Torsten? Det er det da i hvert fald. Han laver en god træning for os, og det er hans opgave. Han sætter holdet os at skabe nogle gode stemninger og skabe glæde. Det er hans job, og det gør han godt. Ja. Jeg spørger dig, om er der glæde i at træne? Ja, det er der. Hvis man elsker at spille fodbold, som jeg gør, så er jeg rigtig meget glad. Og det kommer jo til udtryk på, at man går glad ved at se, når man spiller. Vi spiller meget ung mod gamle. Det vil sige, de unge mod de gamle. Der gælder det rigtig meget om at vinde. Og det giver rigtig stor glæde, hvis vi vinder. Er du glad for din træner? For min træner? Ja, Truls Bæk. Ikke altid. Nå. Hvis han ikke sætter mig på holdet, så er jeg ikke. Men jeg tror sådan, det er i fodbold, at der er en vis afstand mellem træneren og spilleren. Nogle gange kan man lide ham, og nogle gange kan man ikke lide ham. Typisk kan man lide ham, hvis man spiller. Og hvis man ikke spiller og synes, det er for dårligt, så kan man ikke lide ham. Men sådan overordnet, så tror vi, at han godt kan lide ham. Er det glæde ved at lave mål? Især at lave mål. Ja. Som angriber, så er det jo det største. Det er at lave mål. Og det giver sådan en udløsning af glæde. En kæmpe glædesudløsning. Så det er noget, man virkelig gerne vil have, og når det sker, så vælter alle glæde ud af os. Kan man spille en kamp uden glæde? Man spiller ikke så godt uden glæde, som man gør ved, tror jeg. Nej, det tror jeg. Men der er også andre ting. Altså, man skal også være koncentreret, og man skal være fokuseret. Men jeg tror helt klart, at glæden skal være med i det, også før det hele spiller 100%. Altså, er der glæde optakt til kampen? Der er man nok mere fokuseret og koncentreret omkring kampen lige op til. Men personligt har jeg da mange gange glæde ved, og hvis jeg ved, at jeg på lørdag skal spille mod mine rigtig gode kammerater. Jeg glæde ved, at måske man kunne lave en anden tunnel på ham, eller lave noget sjov på ham under kampen. Så et eller andet glæde, så tror jeg, det er. Nej, der er ikke noget glæde overhovedet ved at sige.
Hvis man spiller fodbold, der er idræt på topplan, så er man meget konkurrencemenneske, og jeg tror ikke, der er ret mange, der kan lide at tabe, så der er ikke ret meget glæde der.